Hej Bjørn. Der var en pige liggende uden idé, ikke? Ung kvinde, blev med stikvåben. Selvmord. Bjørn, hvad sker der? Det var hendes far, ikke? Christina er død, og det skulle ligne selvmord. Hvem vil slå hende ihjel? Altså, gør vi virkelig det her? Sidder du og afhører mig om din egen datter? Oh. Det er ikke så skide kompliceret, det her. Det er mig, der stiller spørgsmål. Du er ikke rask. Vel, du har brug for hjælp. Jeg var der for hende. Du kendte ikke den pige, der ligger der. Du vil gerne vide, hvordan tingene hænger sammen. Det vil jeg i hvert fald. Hvad ved du om det dybe net? Der er bare noget, der ikke passer sammen. Nå, der er jo ingenting, der passer sammen. Så jeg bliver ved med at grave og grave, bid for bid. Der er et spørgsmål, du overhovedet ikke har stillet. Hvorfor?